Hej, mit navn det er Bille fra Dansk Showhypnose. Jeg holder et show her den 15. januar kl. 20 ude i portalen ude i Greve, hvor vi har plads til 250 mennesker. Det er et show, som er til for folk, som har lyst til sjov og ballade, gak og gøj. Og det vil vise, hvad man kan med hypnose. For det er sådan, det der sker i hypnose, det man forestiller sig, det sker rent faktisk i virkeligheden. Så hvis du nu går ind inden 1. januar og køber din billet, så har vi udlovet 10 specielle hypnotiske billetter. Det vil sige, at du har muligheden for at vinde en hypnotisk billet, hvis du køber din billet inden 1. januar. Det du gør, det er, at du går ind på hjemmesiden danskshowhypnose.dk, så betaler du din billet, som du får tilsendt per mail, med posten skulle jeg til at sige, du får tilsendt per mail. Derefter så printer du den ud. Når du printer den ud, så klipper du bunden ud, så du har sådan et stykke papir, ligesom jeg har her et stykke papir. Så tager du det papir, og så folder du det først en gang. Det må godt være lidt pænt. Så folder du det 2 gange. Så folder du det 3 gange. Og hvis du nu er rigtig god til at gå i hypnose, så forestiller du dig det, der skal ske. Og når du forestiller dig det, der skal ske, så sker det faktisk rent af sig selv. Så gå ind og køb billet. Se om du har vundet den hypnotiske billet. Så ses vi den 5. januar kl. 20 på portalen. Rigtig godt nytår.